Det vi kan se i dag i Ringkøbing Skjern, det er sådan set det, vi gerne vil lave på landsplan. Vind bliver en meget vigtig ressource, men vind kan ikke gøre det alene. Der skal være en backup, når vinden ikke blæser. Der er biogas meget velegnet. Derudover kan biogas spille en stor rolle i vores transportsektor, hvor vi ikke har så mange alternativer i øjeblikket, især af den tunge transport. Så der er et kæmpe potentiale, et kæmpe marked. Her kan klima, natur og økonomi og beskæftigelse virkelig gå hånd i hånd, hvis landbruget kender sin besøgelsestid, hvis bankerne gør, hvis investorerne gør og hvis politikerne gør.